Hej så sammen og hjertelig velkommen til den her video. Som I nok kan se på titlen, så har vi fået vores husal. Og det er bare mega fedt, og jeg kan slet ikke beskrive min glæde. Altså, jeg synes, det er så vildt. Og i dag er det altså lørdag den 9. marts 2024. Og vi får altså nøglen til vores kommende hus den 27. marts. Så det er jo fuldstændig sindssygt. Det er lige om lidt. Altså, jeg kan ikke lige hovedregne, hvornår det er. Men det er lige om lidt, og jeg er fuldstændig i chok over, at det er så snart. Og der kommer bare til at ske så meget i vores liv. Nyt kapitel, ny start, og det bliver bare fedt. Altså, jeg glæder mig så meget. Det bliver selvfølgelig også meget mærkeligt at skulle væk herfra. Men altså, jeg synes alligevel, det bliver super spændende, og jeg glæder mig virkelig meget. Så når man skal flytte, så skal man jo selvfølgelig også pakke sit gamle hus ned. Det giver jo lidt sig selv. Så det er altså det, jeg vil filme i den her video. Jeg vil filme lidt i den her weekend. Og vi skal pakke mit værelse ned, og der er altså bare virkelig rodet, og der er rigtig meget, der skal pakkes ned. Og vi har også hele vores hus, der skal pakkes ned. Og vi har altså nærmest kun 2 weekender til at pakke det ned. Fordi at i næste weekend skal vi noget, og så næste weekend igen skal vi pakke ned. Og så om onsdagen skal vi flytte. Så kom med i den her video, hvor vi egentlig bare skal pakke ned. Mor, hun er jo i gang med at pakke hendes tøj og sådan noget der ned. Og så fandt hun altså lige min mormors gamle brudekjole. Så altså hendes mors brudekjole, og jeg kan simpelthen passe den, fordi at min mormor, hun var ikke særlig sådan stor, og hun var heller ikke særlig høj. Så jeg kan simpelthen passe hendes brudekjole, og jeg synes også, at den er ret sød, og jeg synes også, det er ret cute, at jeg kan passe den. Min mor og jeg, vi skal lige til at have nogle billeder i den her kjole, så det er egentlig også det, jeg har gjort mig klar til med min makeup. Hvis man kan finde det, jeg har lige fået alt for meget highlighter på min næse, men det er også okay. Nå, Musse, hvad har du fået på? Nu har jeg simpelthen fået din brudekjole på. Før var det mormors, nu er det din. Og den er markant større, men alligevel kan jeg passe den. Altså, det er jo vildt. Jeg har været så lille. Ja, det er godt nok vildt at tænke på. Altså, selvfølgelig skulle vi gøre det sådan her, men stadigvæk. Stadigvæk? Der er ikke meget større til forskellet. Ej. Wow. Prøv lige at snurre rundt. Ej, den er virkelig, virkelig smuk. Wow. Ej. Det er virkelig sådan en mindernes dag i dag. Det er det. Den blev jeg så gift i. Det gjorde. Den er smuk. Vi læste bare de begge to på skærmen, hvad ja, der stod. Hvad betød det? Det ved jeg ikke. Vi var lige sådan simpel. Ja. Mor, hun er kommet, og vi skal simpelthen til at pakke hele mit værelse ned, egentlig. Mm. Vi skal sætte min seng til salg, og vi skal pakke alt i flyttekasser. Så egentlig, når vi er færdige med det her, så burde min værelse meget gerne være tom. Ja. Ja, det burde det. Så jeg tænker, du kan starte med den her fætter her. Ja, for den kan jeg ikke så godt lide. Den er blevet meget vissen. Og jeg får nogle rigtig store anger i den, når jeg går ind i den. Så den skal bare langt ud to the heaven. Hvordan gør man det? Sådan, ja. Kom så. Ud i traileren med den. Ej, det kan jeg ikke. Den levede altså ikke lang tid inde i dit værelse. Jo. Nej. Jeg kan da godt huske, at vi købte den over i IKEA. Det er sgu da også langt til siden nu. Det føler jeg ikke, det er. Altså, andre mennesker, de har jo sådan en plant næsten hele livet. Åh, mor! Ja, det har jeg. Det har du så ikke. Jeg har så faktisk en lang tid. Og det er så. Kan du lige starte med at samle den her kasse? Åh nej, kun stå og lave den sidste gang. Jeg har tørt jo, fordi jeg har lidt. Og jeg kan huske, hvordan. Det var meget flot. Ja. Så er det bare at gå i gang. I gang et par timer, og I kan lige se, hvordan det ser ud nu. Vi har faktisk fået tømt rigtig meget. Vi har fået tømt hele min Oma-region, og bordene, og vindueskarmen, og det begyndte at blive ret tomt inde på mit værelse faktisk. Vi mangler bare lige nogle små ting inde i skabene, og så mangler vi de der skuffer dernede. Jeg har været i gang med at tømme mit makeup-bord, men de ting, jeg ikke skal bruge lige nu, og jeg har smidt noget ud, og så ligger der en pose derovre med det makeup, jeg rent faktisk skal bruge i de 3 uger, der er tilbage. Og imens vi har lavet alt det, så har Trucker altså... Lav mad!
Og han har lavet, holdt op, en kæmpe portion. Det er kæmpe faktisk portion. En ret stor portion. Med noget stik og noget kartofler og sådan lidt. Så nu vil vi egentlig bare spise et velfortjent måltid, og så vil vi arbejde lidt videre efter det. Ikke, mor? Lad os arbejde videre i morgen. Vi ser, hvad vi gør. Klokken den er faktisk blevet 00:21. Man kan nok også godt se, at min makeup den er røget af nu, så det skal vi lige ikke tage os af. Men jeg har faktisk ikke vlogget sådan, siden aftensmad. Men vi har altså bare set X-Factor og hygget, spist snacks og ja, bare hygget med det. Og efter X-Factor gik jeg ind bare på mit værelse og snakkede med Gustav et par timer. Og så har jeg set noget YouTube og spist endnu flere snacks. Og jeg tænker, at mig og Mini. Vi vil til at hoppe i seng nu. Leila og Max, de er jo flyttet hjemmefra, så nu er det mig, der skal sove med Mini. Imens jeg sover, så tænker jeg lige, at I kan se en video, som er en video, hvor at jeg fortæller Silke, at vi har fået vores hus solgt, og at vi har købt et nyt hus i Haderslev og sådan noget. Så det er egentlig bare hendes first reaction på, at vi skal flytte. Altså, hun vidste selvfølgelig godt, at vi godt ville flytte og sådan noget, men hun vidste ikke, at vores hus er blevet solgt. Så jeg filmede altså hendes reaktion, men jeg tænker bare, at jeg vil se godnat nu, og så kan I se Silkes video. Og så ses vi bare i morgen, så godnat! Jeg sidder her med Silke, og det er i dag torsdag den 22. februar, klokken den er 7:43. Og jeg skal sige nyheden til Silke. Så Silke, er du klar? Jeg har gået rundt og sagt til hende hele ugen, at jeg har noget at sige til hende, men at hun ikke ved, hvad det er. Så er jeg er du så klar? Bange. Nej, jeg er så bange. Ej, det er jeg også nu. Nu er jeg helt bange. Okay, er du klar? Det ved jeg ikke, om jeg er. Ej, det ved jeg ikke, om jeg er. Okay, ja. Okay. Okay, hvor skal jeg starte? Der er sådan to nyheder. I dag, den 22. februar 2024, har vi fået vores hus solgt! Ja! Og vi har købt det nye hus henne. Nej, nu flytter jeg til mig! Ja! Og vi flytter ind den 1. april. Ja! Den 1. april! Ej, du kommer til at bruge så tæt på mig! Vi kan gå sammen i skole! Ja! Jeg tror, man havde været så svært at gå rundt og holde hjemme, bare sådan. Nej, og jeg har bare været sådan, at det ikke er jeres hus selv. Alle har været sådan. Ja, alle har gættet, og jeg bare sådan, nej, hvad tror I selv? Intet der. Men vi har fået vores hus solgt og købt nyt hus. Så nu kommer vi tæt på. Ja, ud af vejen, så ind i Haderslev. Så godt. Det var Silkes region. Godmorgen. Ikke tager jeg mit morgenansigt lige nu. Godmorgen, klokken er 13:40, Naja. Godmorgen for mig. Jeg har stoppet klokken 12, og så har de spist noget morgenmad. Mens de har lavet sådan alt muligt op i stuen. Leila og Max, de har været og hente Mini, fordi at Mini er 7-7. Så vi skifter lige mellem Mini hver uge. Det er simpelthen blevet det. Ja, så nu er det deres tur til at have Mini, desværre. Så nu bliver det rigtig stille og ensomt hjemme hos os. Og de har båret sofaen ned, og alt muligt, for den skal hentes i morgen. Den er simpelthen blevet solgt. Så det hele begynder faktisk at blive rigtig tomt hjemme hos os. Men nu er Mutti og jeg på vej hen til en bager, hvor vi skal hente en good to go, simpelthen. Det er fordi, jeg kunne lige se i skuffen, at jeg ikke havde noget til din madpakke. Så må vi jo håbe, der er noget i. Så det, der er i too good to go posen, det får du med i madpakken. Ej, der er brunsviger. Og så kommer der noget til Nias madpakke, jeg vidste det. Den har brunsvigercreme på. Er det ikke lækkert? Jeg er glad. Du må lige have det. 35 kroner. Så skal vi lige forbi en tøjcontainer med en sæk med tøj. Blandt andet de her hjemmesko skal have nye ejer. Ej! Jo. Må man ikke filme mit outfit? Nej, du skal ikke filme mig. Jeg har slagt sig, at jeg har været i en vlog. Nå, der var du. Åh, lille butikus. Hvad så? Skal du ud og se, vi har solgt tofan? Det har jeg sagt. Skal du ud og se, vi har solgt tofan, Musse? Den der har vi solgt. Den der. Du tager ikke, at klippe den. Den der har vi solgt. Hvad laver? Bare, det er min vlog. Ja.
mig og min mor, vi har lige lavet en præsentation, fordi at jeg skal fremlægge i engelsk her på tirsdag. I dag er det søndag, så der er lidt pres på, men den er blevet færdig nu, så det er bare godt. Og klokken er faktisk på 15.15 fri. Jeg tænker, at jeg vil lægge noget makeup nu, så at jeg ikke ligner, jeg ved ikke hvad. Så skabet er altså fjernet, for der stod altså et skab her før, så det er blevet helt tomt. Og som sagt, så er det her egentlig bare lidt ligesom i går. Der er ikke så meget der, og alt er blevet tømt stadigvæk. Jeg skal lige have pakket noget af mit tøj ned også. Og så har jeg altså også fjernet alt mit makeup på det her bord og pakket det ned, som jeg bruger. Så der er altså ved at være godt tomt, men I kan også lige se op i stuen, fordi at nu er sofaen jo fjernet. Jeg altså lagt makeup. Det kan man nok godt se. Igen har jeg fået alt for meget highlighter på. Og jeg har bare ren sort outfit på i dag. Mit hår er altså også bare rigtig fedt, så jeg skal også i bad i dag. Men nu er jeg klar til at lave absolut ingenting. Jeg burde faktisk have briller på lige nu, for jeg får hovedpine, så snart jeg har dem af. Men nu skal jeg egentlig op og sige til Mutti, at jeg er klar. Og så må vi lige se, hvad vi kan lave herinde på værelset i dag. Jeg tænker, der er nok noget vej, at vi kan lave herinde. Jeg har været i bad, som I nok godt kan se, og så har jeg spist en aftensmad med min mor og far. Vi fik faktisk bare kød og sådan noget kartofler igen, så det var meget lækkert. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil afslutte vloggen nu, for der sker egentlig ikke så meget mere. Og det var den her weekend, vi havde til at pakke ned, og så har vi lige en til weekend, men der tænker jeg ikke, at jeg vlogger. Jeg tænker heller ikke, det er så spændende at se på mere, men det er jo blevet godt og rundt tomt. Johanne, hun er kommet, og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal slappe af nu, og så skal vi i skole i morgen. Det bliver bare super hyggeligt, vi glæder os så meget. Så jeg tænker bare, at det var alt den her video. Så tusind tak, fordi I så med den her video. Det sætter jeg mega stor pris på. Og så ses vi bare i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Hej hej!